Jeg ser sort. Nej, du ligner Nikolaj med for fat. Har du set dig selv, Leros? Nej, du skal altså lige se, jeg bliver altså nødt til at screenshot det der, bro. Bro, du skal altså lige se dig selv, ja. Du... Men jeg kan se dig, Linus. Ja, du ligner Nikolaj med forfærdelig haircut. Hvordan ser jeg ud, jeg? Vis det til mig. Den ligger mig lukke med mig. Linus, vi er gangen. Nej, Jacob, hvad er det godt? Jeg skal lige tage min sensitivity nu. Hey, jeg fandt bare en note, tror jeg. What? Jeg går op, vand. Jeg skal lige gå ud af hvad hedder det? Screenshot. Jacob, er du på vej, Jacob? Jeg fucking stikker dig snart nu, Jacob. Hvad skal I? Vi skal nå her, ikke? Hvad er det her? Hvad er det hernede, Linus? Det ved jeg ikke. Hvad er det børn? Lækkert. Oh my god. Jeg er mindst en børn, der vil prøve at spise dig. Hvorfor? Fordi vi er kannibaler. Kannibaler er søde. Hvor skal vi længere? Hvor skal vi længere? Fordi jeg vil. Fuck, du kommer langt nu. Jeg har gæt hvad, vi skal længere nå. Hvor er vi hen? Vi skal længere nå, Jacob. Hvor er vi hen lige nu? Vi skal nå at finde din søn, Jacob. Vi skal også tage min søn. Nå, okay, så har vi allerede klart spillet. Okay, jeg har fundet en død person. Se, Jacob. Jacob. Ja, hvad med ham her? Du er bare her. Du er bare sgu da til. Vent, han har papir på sig. Jeg nåede ikke at læse det. Gud, han er rigtigt. Chokolade. Hvorfor er der så mange penge hernede? Hvad er pointen? Hvordan fik bro så mange penge hernede? Ej, hvordan fik bro? Vent, er det ikke endnu en passenger? Ja, godt. Jacob, jeg tror jeg fandt deres hoveder. Jacob, bro, jeg tror jeg fandt deres hoveder. Babyalarm. Prøv at se det deres hoveder. Babyalarm. Slå den, baby. Nej, fuck, jeg kom til at bruge det forkert våben. Han er død, Linus. Jeg skal bare lige teste med min pind. Er der loot herinde? Nej, jeg kan ikke nå den, Jacob. Jeg kan. Jo, Linus, jeg kan. Godt strejf, Jacob. Prøv at kigge, jeg kan, Linus. Hey, Jacob, jeg tror, vi... Hvad er det her for noget tøj? Nej. Ser jeg sej ud? Du ligner lidt mig, faktisk. Linus, vi skal længere ned. Ja, det skal længere nu. Prøv at hoppe det nu. Er det en god idé? Ja. Men du har ikke engang så lavt. Hvorfor kom der blod ud af det der hoved der, når jeg slog på det? Fordi det er nyt. Men hvorfor? What? Ja. Nå, det er fordi det er bombested her. Har noget dynamit? Nej, det har jeg ikke. Ellers har du noget dynamit, Linus. Vi skal finde noget så. Linus, du kender jo hele mappet. Hvor er vi henne lige nu? Jeg tror, jeg ved, hvor vi er henne. Jeg forstår en anden vej. Lad os prøve at tage den. Linus, har du ikke en map? Nope. Hvorfor? Fordi så klog er jeg heller ikke. Den her vej, Linus. Den er så spændende ud. Nå, men den vej kom vi jo lige fra, din halvretarderede. Nej, vi gjorde det. Jo, vi gjorde. Jeg er bange for at være her, Linus. Womp, Jacob.
Jeg hører noget. Nej! Virginia, hun er der, bro. Jeg går hen og en vinder hende med en pind, bro. Jeg er ikke bange. Molotov. Bro, jeg er en vinder endnu. Okay, hun har lige sådan taget halvdelen af mit liv, ja. Hun er på vej hen mod. Jeg tror, hun kommer. Bro, hun har taget halvdelen af mit liv, eller hvad? Jeg er totalt inde i jer. Molotov hende. Og så slår jeg hende med min pind, der er i det. Nej. Gå væk med dig. Kom her. Stop. Slå den dame. Ild! Pas på, der kommer en mand! Han gør ikke noget. Slå den dame. Slå den dame. Slå den. Ja, vi fik en. Fuck, hun er noob. Ja, Imagine også død til os to. På dag 1. Og like, det eneste våben jeg brugte op, det var en pind. Nej, en mand. Husk at equip dit, hvad hedder det, creepy armor. Det giver dig lidt ekstra liv. Men jeg kan slå for evigt næsten, Jacob. Mit pind er så OP, fordi man kan næsten slå for evigt, Jacob, med den. Hvornår er den her mand død? Jeg har lige fundet ud af, at pinden er så OP, fordi man kan næsten slå for evigt med den. Og så bliver bare stunnet hele tiden. Ja. Wow, Jacob, prøv at se. Er det ikke en fætter, det her? Oh shit, han blev skadt over i halv. Ej, hvordan gjorde de det? Ja, hvad tror du? Jeg synes faktisk god pointe, fordi de har jo vel ikke knive. Det synes jeg giver ingen mening. Det er, hvordan har der så mange mennesker lavet den her ø her? Og hvorfor er der lys? Ja. Altså normalt lys, Jacob. Der er normalt lys, der er hvidt lys. Hvad er det, mand? Stop med at slå på mig. Downs for børn. De minder mig om dig, Jacob. Altså, har de Downs syndrom? De minder mig meget om dig, Jacob. Slå den mand. Der er en mand bag dig. Slå de mennesker. Bliv nu. Ja. Bliv nu, sagde jeg. Slå den mand. Lige nede, sagde jeg. Nej, han er stadig i live. Bliv nu. Hey, ham har i liv. Ja, bliv nede. Vi har ikke engang brugt et skarpt våben jo. Vi har bare slået på dem. Og prøv at se, der er sådan, hvad hedder det... Hvad fanden er det her overhovedet, faktisk? Hvordan er der så stadig fuel i den, hvis det er en motor? Og der er tørljob, save lige, fordi vi kan. Ja. Hvorfor hører jeg noget? Computer... Smør alle deres MacBooks, Jacob. Ja. Jeg tror ikke rigtig, at vi kan komme herned uden at bruge replay, man. Men lidt en svøm på mig lige nu. Det var lige Jeg skat tror ikke, godt. vi kommer sammen. Ja. Det tror jeg så ikke. Jamen, nu har vi været den her cave. Ja, så skal vi bare hen og have rebrieferen, og så skal vi gå tilbage ned igen. Vent, jeg har altid godt loot her i. Det plejer der normalt at være godt loot her i. Men tak. Ja, ligesom hvor vi fyrede den her. Jamen, det var det. Jeg troede den var hernede, men vi skal åbenbart finde en anden vej til at få den. Det tror jeg godt, jeg ved, hvor er han. Hvor er jeg? Yep. Det... vent, der er et bål her, jeg kan glemme meget, hvis du har lyst. Så ikke bare bo hernede. Nej, Jacob. Fordi vi ikke lige så kannibaler. Måske er du, men det er jeg ikke. Hvorfor? Hvad mener du med hvorfor?
Mener du, hvorfor jeg ikke ligesom kannibalerne? Mm. Fordi jeg ikke kan lide mennesker. Øh, Jeg kan godt lide at snakke med mennesker, men jeg kan ikke lide at du vil hellere spise dø. mennesker. Hvad skal det betyde? For at overleve, så er du nødt til at spise. Så du siger, jeg bliver nødt til at spise dig for at overleve. Eller hvis du er sulten. Så bliver jeg nødt til at spise dig for at overleve. Men du er ikke sulten. Er du sikker på, at jeg er sulten? Ja, jeg kan se det i mave. Du kan da ikke se min krop. Jo. Nej, du kan ikke. Jo. Nej. Jo. Nope. Hvorfor er det her ræb så langt? Vi går nok stærke, synes jeg. Ja. Jeg vil i hvert fald have faldet ned for lang tid siden. Sådan, hvad fanden er vi? Er vi cave divers eller hvad? Ja. Men så cave har jeg jo. Divers ikke vores hobby. Hvad mener du, Jan? Vi har lige stået ud på en ø. Vi har ikke tid til hobbyer. Hvorfor? Oh my god, bro. Nej, er det bliver sacrifice, ja. Det bliver sacrifice. Ja, det var jeg også lidt ligeglad med, Timmy. Ja. Altså helt ærligt, så kører han det ikke godt i skolen, og så, ja. Vent. Er Timmy min søn, eller er han din søn? Nu er det forvirret. Det er vores søn. Nej, hell nej, det er jeg ikke med på, ja. Det er jeg ikke med på. Timmy er din søn, sådan er det nu. Nej, jeg skal altså ud og hente mælken, Jacob. Okay, må jeg komme med? Nej, du må ikke komme med. Jeg gider heller ikke, Timmy. Du skal holde øje med Timmy, bro. Hvis caven er der lige, hvor vi spawnede, den er refilled. Nej, det er jeg. Det er sådan her omkring. Jeg er virkelig klog. På nær, når jeg ikke kan finde rundt, på grund af, at der er så mange fucking træer. Hvorfor ser der en båd dernede? Nå ja, det er den der yacht der. Det er ikke en yacht, det er en båd. Der er sgu ikke nogen båd. Jo, til venstre. Nå ja, det er den. Og jeg tror, jeg så sådan en mand, der kravlede. Nå ja, det kan jeg kan godt se dem. Der er en Christian Messi. Jeg tror ikke rigtig, de har forstået pointen af, at vi ikke er bange. Wow, bro er blevet ramt. Hvem har været i gang med at kukke, bro? Du blev lige kukket. Han har en pind. Hvor var vi også? Der er en batter. Der er to batter. Altså, I er alle sammen blevet brændt, eller hvad? Ja, men hvorfor har de også pinden? Det har de normalt ikke. Normalt er de for dumme til at finde. Det er fordi, de er Volvo lige nu. Bro, vi har kun været en dag på øen, hvordan kan de allerede evolve? Bro, jeg tror du selv, vi skulle finde caven. Det er der, hvor vi spawner. Bro, det er det ikke! Der bor du henne, og der er du. Ja, der er teltet, der er i hvert fald noget herhenne. Men så sover vi. Der er loot. Okay, så sover vi. Der er noget med at sove, og så mener du bare over penge. Jeg skal nok lige lave lidt lys lige nu. Nej, ja, du er det eneste lys, jeg har behov for. Hvorfor spiser jeg lige en svamp? Oh shit, bro, der er noget, der er blevet kogt her, Jacob. Og de har ikke et hoved tilbage. Ja, lys. Okay, det var sådan noget der. Bro, der er penge over det hele, Jacob. Money. Hvem til det var der så kastet en sten igennem deres telt? Dumt som også det var. Hvem camper os her? Ja. Og hvorfor bliver folk med at tage alkohol med i deres fucking kufferter? Tror man ikke, man kan drikkevej igennem security? Ikke noget med, at man ikke må have drikkevej igennem security. Man må heller ikke have gunst. Ja, det er nok derfor, vi heller ikke kommer til at finde nogle eller det gælder på, hvis man er i det frihed land, som hedder USA. Selvom du er i USA, må du heller ikke have gunst med. Jamen sådan,
Hvad sådan er sådan at putte i en case, som der sådan er låst, og så får de den, og så, ja. Hey Jacob, måske er det heller ikke en god idé, at vi camper lige ved sådan en død gut. Vent, har bro stadig bukser på? Bro har så stadig bukser på. Hvorfor siger det ikke, Hvorfor der? De har været i gang med at lave skumfiduser, så du bare nu, der fucking stikker dem ind i ham. What? Ja, prøv at se det. Ej, hvor? Så jeg tror, de er fra USA. Og så ved du. Det ligner det lidt, de er fra USA. Let's camp 100 guides you should follow. Wow. Hvad står der? For det må du læse. Jeg kan ikke læse. Let's camp. Det er svært at læse på det. Beginner guide. Det er bare sådan en guide. Sådan en camping guide. Vi har bare en, der hedder det, survival book. Det har de ikke. Det er derfor vi overlever, ja. Vi har en survival book. Var vi klar på det her? Nej, det var vores søns bog. Din søns bog, mener jeg. Hvorfor har han en survival guide? Det ved jeg da ikke. Nok fordi du kendte Jacob. Derfor med den der grimme ass haircut. Derfor jeg heller ikke vil have ham, for han er så mærkelig. Når jeg du bliver har tvunget. en grimme ass haircut, Jacob, så er du værd for det. Men så er du Timmy, han var mærkelig. Ja. Damn. Han bare tager en bog med. Jeg synes stadig, at pinden er det bedste våbenskade. Jeg kan ikke ombestemme. Jeg kan simpelthen ikke ombestemme. Oh my god, der er en stejpand, Jacob. Okay, hvem tager 2 stejpand med? Ja. Hvad er pointen i at tage 2 stejpand med, Jacob? Hvor er du henne? Jeg er lige bag dig. Hvorfor vil de tage 2 stejpand med? Det. Hvad er det, Lasse? Ej, Lasse, hvad er det, Lasse? Nej, hvad er det? Hvad er det? Prøv bare at trykke Gritty op. Gritty og... Prøv at slukke selv. Okay, nu er ingen af dem, hvor vi er henne, så... Godt for os. Jeg synes, det er sjovt, hvordan det her spil hedder Skoven. Men største del af mappet er bare vandet. Spillet bruger faktisk helt vandet. Lad os sige, at du ikke kan læse... Du kan godt læse Xbox, men du kan ikke læse Fortnite. Hvad? Du kan ikke læse England. Jamen, hvad gør det? Hvad gør det, du ikke kan læse England? Sådan at... Gør det sådan, du ikke kan spille? Jamen, prøv at slukke til den. Jamen, så prøv at gøre det først. Wow, Jacob. Kan du godt snakke engelsk? Ja. Kan du ikke? Ja, det kan jeg faktisk også. Jeg vil bare lige gerne vide, om du godt kan snakke engelsk. Det er bare noget, jeg aldrig har hørt om før nu. Jeg er enig også. Prøv at se, hvor god jeg er. Så meget bedre end dig til at dræbe det her fucking dyr. Jeg dræber med en pind, Jacob. Du bliver nødt til at bruge en fucking burpil. Jeg dræbte et dyr med en pind, Jacob. Tag den. Talk to me, baby. Jeg tager lige et bad, Jacob. Det er dejligt, Linus. Nej, det er faktisk forfærdeligt, fordi vi er tæt på. Skildpadder.
Skildpadde. Der er skildpadder. Ja, vi skal have en kalv, bro. Vi skal have en kalv. Kalv to... Jeg rider på den. Jeg rider bare på den her. Nami. Oh my god, det kan man faktisk meget meget bedre. Skal vi prøve at bruge den her ned i hullet? Så kan vi jo, ja. Det må du gerne prøve, Jacob. Hej, Linus! Fuck dig, Jacob. Oh my god, yo. Jeg tror at trykke på M på map. Jeg brænder. Godt gjort, Jacob. Brænder i vandet. Jeg vil bare kan slippe mit tryk med det forud. Så tager jeg bare en mad, hvis du ikke vil have det. Jeg har spist alt. Nå, okay. Så spiser jeg resten. For ingen grund. Gør jeg også. Så lad os prøve at finde noget vand. Ellers dør vi nok. Vil Jacob gerne dø? Det vil han nemlig gerne. Jacob, vi skal afsted nu, ellers fucking dræber jeg dig. Jeg ved ikke, hvor det er sted. Så det gør sådan noget vand. Jeg har kun fået 2 døde mennesker heroppe. Er det ikke også sindssygt? Hvor? Det ved jeg ikke. Vi har kun fået Elisabeth og... Ja, nej, vi har fundet... Prøv at se det her seje træ her. Hvorfor er der så mange folk, der starter med L her? Og vent, og der er det. Så kigger du. Nej, jeg gider ikke at kigge på det her program. Magnus, der er en. Vi skal gå derned nu. Der er den. Jeg sagde jo, den var den her vej, Jacob. Og du sagde, at den var der, hvor vi kom fra. Nej, jeg sagde ikke. Jeg sagde, jeg Jo, du sagde, jeg har det helt på klip, Jacob. Jeg har det helt på klip. Jo, jeg har. Du er også der på klip. Nå. Okay, er der nogen, der er i gang med Gok eller hvad? Ja. Bro, guner virkelig. Bro har slut for meget virus. Er det hernede, hvor veganerne? Hey buddy. Oh my god. Lige nu, jeg har en pen. Jeg tror lige, jeg træffede det. Hvordan? Slå. Ping. Penge. Damn, vent, er det piloten? Lina, han har lidt glas i ansigtet, jeg har holdt det med til det. Hvorfor? Ja, hvorfor tror du, han har glas i ansigtet? Loot, der er masser af loot. Ødelæg alt, hvad der kan blive ødelagt. Jacob, ødelæg Gucci-boksene. De har så mange penge, de har så meget goodies. Ja. Gucci-boksene skal ødelægges. Jeg er så rig, Jacob. Jeg har aldrig for meget alkohol på mig. Vent, Det tager det. Og jeg fandt Timmys tøj. Jacob, jeg har fundet dit barns legetøj. Jeg har fundet noget af dit barns legetøj.
I don't do it. I don't do it. Vent, der kom penge ned bagefter at slå ham. Slå alle folk, der hænger, fordi der kommer måske penge ned. Det er altid en god dag at lige slå dem en gang. En lille smack. Gucci box. Ja, det er en Gucci box, ja. Ja. Og nu skal jeg faktisk ned af den rigtige cave. Oh my god, Jacob, det er din søns tegning! Oh my god, det er sådan et hul, der er sådan en masse træer. Shit, han brugte tegning. Den er godt nok god til at tegne, Jacob. Oh my god. Hvad har vi nu? Han ødelægger en af Gucci-boksene, Jacob. Skal han få til at dø? Han ødelægger også en af Gucci-boksene. Men hvad ødelægger jeg lige, der gjorde det, så der kom så meget ned? Jeg tror ikke, han har det så godt længere. Mange Gucci-bokser, som lige blev ødelagt her. Gucci-boks. Ja, vi kan gå endnu længere ned, vi skal bare lige loote alt. Ja, better have. Gerne loote, hold ikke, Jacob. Tror du godt, vi kan dreje det her vand, Jacob? Ja, lidt 493. Sådan, selvom der ligger en hel masse døde mennesker dernede i. Der har vi flashlight. Men der er nyt tøj her, Jacob. Look at my drip. Prøv at se mit drip, Jacob. Men har vi ikke det samme tøj på nu? Eller, hvordan ser jeg ud, Jacob? Bro, hvordan ser jeg ud? Der er sådan en røde bukser på. Fuck nej. Det er sådan noget bedre. Mere alkohol. Jeg kan ikke engang holde så meget alkohol, Jacob. Hvorfor? Det ved jeg det ikke. Men vi kan drikke vores alkohol. Bare så ved du, at alkohol giver healing. Bedste grund til at blive en alkoholiker. Det helbreder en, ligesom i virkeligheden, Jacob. Du bliver helbredet af alkohol, Jacob. Ligesom i virkeligheden. Han kan også slide give så meget løs. Jo. Han kan også slide give så meget løs. Det ved jeg ikke. Fysik. Prøv at spørge Morten. Der er noget her, Jacob. Oh my god, jeg prøv at se det Jesus. Du er sådan en kristen. Hvad betyder det her? Det er ikke Jesus, det der. Nå, jeg tror det var Jesus. Det er det John Hawk. River. Okay. Fødevare. Er du klar? Wobbity wobbity, skibbity hoppity. Hvordan kommer han hele vejen? Jeg er noget, jeg kan høre, du skulle til at sige. Hvordan kommer han hele vejen hernede? Der med reef her. Bare sådan her på cave diving. Ja, cave diving. Hvorfor det? Det ved jeg ikke. Det er da ikke sjovt. Nå, jeg har helt glemt, det er fucking koldt hernede. Hvorfor er det det? Fordi det er ikke så varmt at svømme i vand, Jacob. Hvorfor er det ikke? Nej, det er babyerne. Fuck, det er babyerne. Au, en eller anden skub. Jeg vil dø, Jacob, jeg blev triple teamet af babyerne. Bro, hjælp mig op, bro. Bro, hjælp mig. Please. Tak. Tak, bro. Hopper lige en hurtig med. Biff? Jeg sagde midt. Kan vi lige lade båd, Linus? Hvor mange penge har du på dig? Kom her. Hold op. Hold op, my bro.
Wobbly wobbly. Your dick is not my problem. Wait, what? Jeg er rimelig sikker på, at det ikke er så lovligt, Jacob. Så noget må man ikke sige. Hvorfor? Hvorfor så seriøst? Sodavand. Jeg fik det masse sodavand. Ej, lad os tro. Skal videre, Linus. Yep. Skibbity dobbity, this is now my legally property. This is now my property legally. Cave diving. We're swimming. Det kan allerede komme op igen, det er sindssygt. Ja, nu skal vi hen og lægge stenene på, Jacob. Og se. Det er mærkeligt at se, vi skal lægge på. Du skal bare lægge sten på os. Hvem har bygget den? Wow, Jacob. Her er Bibelen, Jacob. Det er noget, du ved. Aha. Hvordan kom jeg ud hernede med så mange bibler? Det ved jeg da ikke, Jacob. Det er der er kristen. Så det her giver ingen mening. Du giver ingen mening, Jacob. Altså, så dabbede han lige før han døde. Det gjorde du faktisk ikke. Han dabbede. Han... Det ved jeg ikke. Ej, der er teltet her. Der er bål, der er bål, der er bål. Wow, så campede han. Ja, så er de... Okay, jeg fandt Virginia, Jacob. Og jeg har fundet Old Rusty Axe, mente jeg. Den har fucking meget blok. Jeg tror ikke, du kan holde med, Jacob. Hvorfor tror du ikke det? Fordi så tror jeg, at spillet vil have givet dig lov til at holde med. Wow, Jacob, du kan tage en people op herhenne. Hvorfor? Wow, du kan tage noget andet op herhenne. Hvorfor? Fordi... Kan man, Jacob. Sodavand. Sodavand. Jeg kan læse det. Ja, der er ikke engang noget inde i teltene, bro. Det er sådan en dårlig designet telt. Der er ikke engang noget inde i dem. Prøv at se, der er sgu ikke noget inde i teltene. Til at sove mig. Nej, jeg kan ikke komme ud. Skal jeg videre? Jeg er ikke så meget med loot her. Så lidt koldt hernede. Jeg er lige oppe i din nummus. Nej, det vil jeg ikke have heroppe. Nej. Hvor skal vi hen? Det med mig. Jeg ved, at jeg kun den rigtige vej, hvis du ikke sidder min numse. Jeg har det koldt igen, Jacob. Hvor skal vi op her? Det ved jeg ikke, men jeg tror, det er en god idé, hvis vi bliver et bål, Jacob. Hvorfor? Kom tilbage ned igen, Jacob. Det er en ordre. Det er ikke en valgmulighed. Brænde penge af. Har du alle dine penge af, Jacob? Hvis jeg snakker England. Oh my god. Nope, jeg snakker aldrig England. Gør du ikke? Nope, jeg snakker ikke noget England. Hvorfor? Fordi jeg ikke gider det. Sådan, jeg kunne godt få mig igennem radioen, eller er det kun sådan, du ved... Eller er det kun sådan, når vi er over land? Jeg kunne køre dig. Okay, godt. Der var et bål her alligevel, faktisk. Der var også endnu et billede bare på det.
Kommer du op, eller hvad, Jacob? Hvor skal jeg op? Hvad tror du? Jeg stikker dig ned, snart du kommer op. Begge to har. Lige så lige på toilet. Okay, så skyder jeg dig lige med en burpil. Hey, Jacob! Hvad? Jeg troede selv, du skulle på toilet. Hvad skulle jeg det? Oh my god. Miau. Bro, der er en mand, der flytter efter mig. Jeg kan være her. Bakkeren prøver. Fuck him i time. Nå, Bakkeren kannibalerne er ikke det, man skal være bange for. Det er dig, man skal være bange for, Jacob. Det er du ret i, Linus.